starter på at lave qigong, så lige have varmet op, enten med lidt, at du svinger armene lidt, klapper på kroppen, lidt shaking, for ligesom at have åbnet for qi i kroppen. Finder din Buddhist stance, fodsåler, tæerne, trædepuderne, hælene, siden af fødderne. Giv slip i knæene, giv slip i lænden, giv slip i ballerne, rygsøjlen søger opad, nakken rettes ud, og hagen falder en lille smule ned. Skuldrene en tur op til ørerne, og giver slip. Brystet åbnes, og qi. Indånding op, og udånding giver slip. Bliv her på en indånding, og håndfladerne søger ned. Udånding. Indånding ud til siderne og op. Udånding, bløde albuer. Indånding, flex håndledene. Udånding. Indånding ind. Udånding ind til brystet igen. Vend håndfladerne. Indånding op, løft hælene. Og udånding ned. Du tager fat tomfingeren yderst. Og så roterer du ned til din venstre side. Og løfter højre arm op. Indånding. Giver slip, synker ned. Udånding. Over til din højre side. Venstre arm søger op. Indånding. Og synker ned igen. Udånding. Over mod din højre side. Vægten på din højre fod. Højre ben. Og tag fat med lillefingeren først om de 9 kørshaler. Og lillefingeren trækkes ned mod underarmen. Og udånding, kom frem igen. Indånding. Og udånding. Sidste gang, indånding. Og løsne, kom frem. Indånding over på din venstre fod. Vægten på venstre ben. Og sæt højre ben tilbage. Tag fat med lillefingeren først. Og indånding, træk tilbage. Lillefingeren trækkes ned mod underarmen. Og udånding frem. Indånding igen. Og udånding. Husk, pas på lænden. Du ikke brækker bagover, men du roterer mere. Indånding. Og giver slip. Udånding kommer frem. Indånding frem. Udånding frem foran kroppen. Og indånding. Sænker armene ind. Jeg vender mig lige til siden. Udånding. Presser frem. Indånding ind. Og udånding frem. Indånding. Og en sidste gang. Udånding. Og indånding ind. Udånding. Du synker ned mod din højre side. Roter over til din venstre side. Tag fat bag ved hovedet. Og op. Søg op. Spejder efter din højre albue. Og udånding ned mod venstre knæ. Indånding op igen. Og udånding ned.
Indånding sidste gang. Og udånding ned igen. Kom ind mod midten og ruller op. Du løsner, synker ned mod din venstre side og mod din højre. Lige have bukset op der. Og tag venstre arm op og spejder op mod din venstre albue. Og udånding ned mod knæet. Højre knæ. Indånding op. Og udånding ned. Sidste gang. Indånding op igen. Og udånding ned. Ruller ind. Og kommer op. Tager begge arme ud til siderne. Går lidt ud med benene. Og indånding bliv her. Udånding en tredjedel ned. Vend håndfladerne opad. Indånding. Vend håndfladen nedad. Udånding lidt længere ned. Indånding op igen. Og udånding ned. Endnu længere ned. Kommer op. Indånding. Tag benene lidt ind. Tag fat om dine tommelfinger. Knyt de andre fingre rundt om her. Du sænker nu din højre hånd. Udånding. Løfter højre hånd op. Indånding. Laver dragehånd. Udånding. Hele vejen over. Du følger hånden. Indånding hen til skulderen. Og udånding ned langs din venstre side. Hen til højre fod. Tag fat om tommelfingeren. Og kom op igen. Udånding ned med din venstre arm. Indånding op. Dragehånd. Udånding hele vejen over til din højre side. Indånding til din højre skulder. Og udånding ned. Tag fat om tommelfingeren og kom op. Indånding. Du roterer på din højre fod. Sætter venstre fods tær i og laver chia-klo. Sætter venstre fod frem og sætter kløerne i. Roterer ned og op langs med kroppen. Og sæt kløerne i. Sænker ned. Sæt fingrene i gulvet. Højre knæ i gulvet. Og kigger op. Laver et stræk. Og numsen søger op. Benene samles. Tag fat om tommelfingeren. Og kom frem. Roter på din venstre fod. Sæt højre fods tær i gulvet. Chia-klo. Og sæt højre ben frem. Tag fat i byttet. Ned. Op langs med kroppen. Og sæt kløerne i. Du sætter kløerne i gulvet. Fingerspidserne i gulvet. Venstre ben. Knæ i gulvet. Og kigger op. Numsen søger opad. Benene samles. Og kom op. Frem igen. Armene ud til siderne. Sætter hænderne foran ørerne. Det kan jeg ikke med de her mikrofoner i. Men sætter fingrene op bagved og laver trommen 7 gange. Og hagen kommer ned til brystet. Og du ruller ned. Hele vejen ned. Kommer ned, laver ryggen lang. Hasemusklerne, baglåret lange. Og bøj knæene og rull op. Fra halebenet, lænden. Og kom hele vejen op.
Laver du 2 gange mere. Trækker vejret. Og den sidste gang. Og ruller. Løsner hænderne. Hen foran kroppen. Fletter fingrene. Hen til brystet. Vender håndfladerne fremad. Flexer håndledene. Og ind til brystet igen. Vend håndfladen nedad. Og kom ned. Lige ryg. Lige lænd. Og så roter med en sidelæns bøjning til din venstre side. Kommer ind mod midten. Over til din højre side. Og ind mod midten. Lav 2 gange mere til hver side. Indånding. Og udånding. Indånding igen. Og udånding. Og en sidste gang til hver side. Indånding. Udånding. Sidste gang. Indånding. Og udånding. Bøj knæene. Løsne armene. Kom op, og du samler chi. Udånding. Sænker chi ned, og det gør du 2 gange mere. Indånding. Og udånding, og den sidste gang. Indånding. Og lægger hænderne ned ad Danchen. Træk vejret ind. Skub til dine hænder. Og på udånding mærk en rolig, behagelig følelse brede sig i den nedre del af din mave.